Jeg vil i den her video vise, hvordan man kan lave en samlet PDF af flere layouts over for AutoCAD. Det kan være smart, hvis man nu vælger at lave sådan et detaljehæfte i A3, ligesom jeg har taget med her. Det er et eksempel på nogle beplantningsdetaljer. Det er sådan et hæfte, der består her af 5 sider. På den første side, der har jeg tegningshovedet med tegningsnavn og format på papiret, målestok, tegningsnummer osv. Og så har jeg en indholdsfortegnelse. Og så kan man ellers se her, at jeg har et princip for et træplantehul i muld og en busk. Og så er der ellers nogle detaljer med nogle plantebede, hvor der ligesom er vist fordeling af nogle planter. Det er altså noget, som jeg har tegnet over i AutoCAD og sat op i et layout her i en tegningsfil, hvor vi kan se, at der er ligesom 5 layouts. Der er forsiden, og så er der så de 4 sider bagefter. Her på forsiden, der har vi der tegningshoved, indholdsfortegnelsen, og så fortsætter det ellers her med siderne. Jeg går lige ind her i Page Setup Manageren for at se de indstillinger, der ligesom er lavet på de her layouts. Jeg har lavet de samme indstillinger for alle layoutsene. Jeg klikker ind på Modify. Herinde der kan man se, hvilken plotter jeg har valgt. Jeg vil anbefale, at man altid bruger den her, der hedder DVG to PDF, fordi det er sådan en plotter, som der ligesom er i alle AutoCAD. Så hvis man sidder og tegner på forskellige computer, så kan det være en god idé ligesom at bruge den her plotter, fordi den kender alle AutoCAD-versioner, kender ligesom den plotter. Så bruger jeg så en plot style, der hedder EBB01, som er sådan en standard plot style inden for byggeriet. Så hernede under papir, der har jeg, eller paper size, der har jeg valgt en, som her er full bleed, som er, hvor jeg ligesom får hele A3-papiret med. Man kan ligesom også vælge nogle andre formater, og når man ligesom sidder og kigger igennem, så kommer sådan en grå stiplet streg, som ligesom indikerer, hvad der kommer med på ens print. Så kan det også være en god idé at klikke den her Plot Transparency til, hvis man nu har lavet nogle hatch eller noget andet, som er i transparent. Jeg klikker OK til den her og Close. Så skriver jeg lige Ctrl S, eller for at gemme, inden jeg går ind i den her funktion, som hedder Publish. Så skriver Publish nede i kommandolinjen, trykker Enter, og så kommer der den her dialogboks frem. Det jeg kan se her, det er, at den har vist alle de layouts, jeg har åbnet, og så har den også vist altså model space. Men da jeg ikke ønsker nogen pdf af mit model space, så siger jeg lige fjern til den. Så tjekker her, at den her står på pdf. Og så er der herover, hvor der går jeg ind i Publish Options. Der kan jeg lave et par forskellige indstillinger. Jeg kan blandt andet gemme lokationen til, hvor den skal gemme pdf'en. Og der kan være en rigtig god idé, at man inde i sin mappe, hvor man har sit projekt, lige laver en særskilt mappe til sine pdf'er. Så kan man også vælge at give den et navn. Enten så bruge det filnavn, som det ligesom er, som man allerede har givet den her fil, eller også så skriver man sit filnavn her. Og i det her tilfælde, så har jeg jo navngivet den jævnfør min tegningsliste og den IKT-aftale, der ligesom er gældende på det her projekt. Så sørger jeg også for, at den her multisheet er klikket på, og så klikker jeg OK. Så hernede, der tjekker jeg lige, at Publish in Background ikke er klikket af. Hvis den er klikket til, så vil man opleve, at der ikke kommer nogen pdf. Den kommer først, når man ligesom lukker AutoCAD. Og så klikker jeg den her, for ligesom at få pdf'en frem, når jeg har lavet den. Og så klikker jeg ellers på Publish. Så kommer den op med sådan en fejl eller en advarsel og spørger, om jeg gerne vil gemme mit sheet. Det kan være en god idé, hvis det nu ikke er sidste gang, man laver en pdf af sin tegning, og så simpelthen lige gemme de her indstillinger. Så jeg trykker Yes, og der har jeg lavet en særskilt mappe, der hedder Publish-filer, hvor jeg så gemmer den indeni.
Jeg overskriver så den, jeg allerede har gemt her. Og så går den ellers i gang med at publishe og lave en samlet PDF. Det kan godt tage lidt tid, afhængig af hvor mange tegninger man ligesom har. Så blev den færdig med at lave PDF'en, og kan nu se her min færdige PDF, hvor der er de her 5 sider. Så det her er altså en måde, hvorpå man kan lave en samlet PDF-fil inden for AutoCAD.